Afsnit 20. Håbets nøgle. Freja og Alfie stod foran kortet over Drømmeland, med et klart mål for øje at finde håbets nøgle. De vidste, at denne nøgle ville bringe håb til de børn, der ikke havde nogen familie eller gaver at glæde sig over til jul. Håbets nøgle havde kraften til at skabe lys, selv i de mørkeste øjeblikke. Vi skal nå toppen af det højeste bjerg i Drømmeland for at finde håbets nøgle, sagde Freja, mens hun pegede mod bjerget i horisonten, der strakte sig majestætisk mod himlen. Men for at komme derop, skal vi bruge overalt nøglen. Alfie nikkede og tog overalt nøglen frem. Lad os sikre, at vi gør det rigtigt, så vi kan komme til toppen uden problemer. Da de tog fat i nøglen med ønsket om at komme til bjergtoppen, begyndte en lysstråle at folde sig omkring dem. Pludselig blev de omfavnet af en blød tåge, og straks blev de transporteret til bjergets fod. Vi er her, sagde Freja, mens hun kiggede op mod den sneklædte top. Lad os komme op til toppen. De begyndte at klatre op ad bjerget, men det var svært, da skråningerne var stejle og glatte. Freja gav ikke op. Vi skal finde en måde at gøre det lettere på, sagde hun og så på Alfie. Alfie tænkte et øjeblik og sagde, hvad hvis vi synger en sang? Måske kan det give os styrke. Der er noget magisk ved at synge sammen. Freja smilede. Selvfølgelig, lad os synge noget, der bringer håb. De begyndte at synge en julesang om håb og drømme. Når natten er mørk og stjernerne skjuler sig, vær ikke bange, for vi er her sammen, du og jeg. I hjertet er der lys, som aldrig kan dø. Håbet er med os, der er altid noget at tro. I takt med deres sang følte de kraften strømme igennem dem. Hver tone gav dem mere energi, og de klatrede hurtigere op ad skråningen. Da de nåede en lysning, fandt de en smuk kilde, hvor klart vand sprøjtede op. Vi må tage en pause, sagde Freja og satte sig ned. Det vil give os styrke til at fortsætte. De drak det friske vand og nød endnu en bid af magien, der omgav dem. Efter at have hvilet sig, rejste de sig igen og fortsatte klatringen. Som de kom højere op, blev luften tykkere og koldere, men deres hjerter var varme af håb. Da de næsten var nået toppen, kunne de se en lysende nøgle svømme i luften over et stort, hjerteformet snekrystal. Der er den, sagde Alfie. Det må være håbets nøgle. Men nøglens lys svømmede konstant væk fra dem. Den vil ikke lidt lade sig gribe, sagde Freja og tænkte, at de skulle gøre noget for at vise, at de virkelig ønskede at bringe håb til andre. Vi skal vise, hvor meget vi bekymrer os om de børn, der har brug for håb, sagde Freja. Vi vil gøre vores bedste for at sikre, at de får den kærlighed, de fortjener. Alfie nikkede og sagde højt. Vi ønsker, at alle børn skal have kærlighed, varme og glæde i deres liv, uanset deres omstændigheder. Som de udtrykte deres ønsker, begyndte håbets nøgle at glide tættere på dem. Den svømmede hen imod Freja med et glimt og en lysende stråle. Jeres hjerter er rene og fulde af håb, hviskede nøglen. Jeg tilhører jer. Freja greb nøglen, og et lys fyldte hele bjergets top. Vi har håbets nøgle, jublede hun og klappede af glæde. Med håbets nøgle i hånden stod Freja og Alfie på toppen af det højeste bjerg i Drømmeland. De kunne se hele skoven strække sig ud foran dem, belyst af månens skær, og i deres hjerter følte de en bølge af glæde og stolthed over endnu et skridt, de havde taget hen imod at redde julen. Nu er der kun 4 nøgler tilbage, sagde Alfie med entusiasmens gnist i stemmen. Hver nøgle bringer os tættere på vores mål.